Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi med Bimse og Saki, og vi spiller sådan en challenge, der hedder Sten Saks Papir Challenge. Og kunne have et bedre navn, måske. Det ved jeg ikke. Men der er simpelthen den her emote her, som vi bruger, og som anskaffer, vi får et kill, når vi har fået firstet en person. Så bruger man Sten Saks Papir emoten for hvert kill, man får, og så alt hvad man rammer, så skal man droppe noget. Hvis du rammer papir, så skal man droppe alle sine våben. Hvis man dropper, hvis man rammer saks, så skal man droppe alt sit healing. Og hvis man dropper for sten, så skal man droppe alle sine mats. Og det var meget skoft. Og det var en af Saki seer fra hans kommentarfelt, der har fundet på den her challenge. Så hvem end du er, jeg kan ikke lide dig. Dum challenge. Nej, det var udmærket. Det var lidt skoft, men det var sjovt nok. Så ja, det får nogle challenge. Skide godt. Jeg kan slet ikke snakke lige nu. Det er helt vildt. Det får I nogle clips af her, er det jeg vil sige. Jeg ved ikke, hvad jeg vil. Det er sent. Men først, så skal der jo lige vælge skins. Det er vigtigt. Hvor har jeg købt skin med dig? Nej, hvad? Det første, jeg vil sige, når han kommer i der. Hvis jeg køber dig skin, bruger du så helt vildt. Okay, jeg skal nok køre dig selv. Rolig, Bimse. Hvad er det, du vil have mig til at være rundt på? Det var den her. Nej. Jeg synes bare, det største skam, det er, at vi ikke har fået den dumme skin endnu. Ja, det er et kæmpe skam. Og det har været i shoppen, har det? Ja, jo, det er i shoppen nu. Det er i shoppen lige nu. Nå, det er i shoppen. Okay. Så meget, så vi spillede 3 eller 2,5 timer for at få early access til skin, som vi ikke har fået endnu. Det er fedt. Ja. Er der altså ikke noget sten, tak, papir og skin? Det er der nok ikke. Jo, så er der en anden... Nej, jeg er nødt til, hvad den der. Kønne har et papskin. Det er papir, det er rigtigt. Det går på papir. Ja, okay, hvad er en saks? Det er... noget skarpt. Det er kraftedeme skarpt sagt, det er det. Det er det nemlig. Hvor fanden er det papskin der? Det er der. Jeg plejede at sige sådan en klo, at det her skin, det lignede en sten i hovedet. Men... hvorfor er det, du har på nu? Ja, folk... hvis du sad bag en sten, så troede folk... så folk ikke. Love Ranger! Det, ja, det kan du. Ja, det er rigtigt. Den er god. Det er en sten. Det er en sten. Ej, vældig. Nå, jo, det er en sten. Der er heller ikke nogen, der har backbling, der er noget saks på. Ham er måske. Nej. Du kan være... så synes jeg, at vi kører hen. Nej, du kan være hende. Og hvis du er hende her, ikke? Hvad hedder hun? Og så tager hendes backbling på. Nu skal jeg lige finde ud af, hvad hun hedder. Jeg ved, du har hende. Ring Duelist. Så hun har sådan to svær som backbling, der ser meget skarp ud. Det går lige lidt en saks. Der krydser. Der. Ja, og så med hendes backbling. Jeg tror, det er det tætteste, vi kommer på en saks. Jeg synes, det er fedt. Du lige stiller dig den vej, som mine vinger er, så jeg kan ikke se den der overhovedet. Du er bag mine vinger. Åben. Saks, du healing. Healing. Sten og Mats. Sten, Mats. Har du ja. Fundet på den her sted? Nej. Godt. Der var en, der skrev ned i min kommentar. Så tænkte jeg, det lyder krat i mig. Ja, det var faktisk mere eller det, jeg tænkte. Men det skal nok fordi blive spændende. Den er god, men det er lort, så det... Ja, ja. Okay, og jeg tænker, det fungerer sådan, at det lige snart er vi firster personen, at man skal stoppe op og lave emoten. Og ja. Når det er, vi har droppet... Som er det kun våben, den, der får... ja, det er kun den, der får killet, ja, ikke? Men når vi har droppet hid som våben, så er de våben, de er ligesom bandelyst. Ja, ja, nogen, ja, ja, ja. Godt nok. Det eneste dårlige ved salg, det er, at vi typisk kun får et eller to våben. Så skal vi ikke sige farvel til så meget. Nej, men så skal du have et nyt våben, når du dropper det. Det er selvfølgelig rigtigt. Men når man bare samler det ene op, og så gemmer det andet til, hvis man har fået et kill. Altså så hvis man nakker to, for eksempel, og de begge bliver født til sammen. Jeg har ikke nok her, jeg skal lige heale den inden. Hvis det hele holdet dør sådan ud, det er bare én gang, man skal gøre det så. Er det ikke? Nej, hver eneste gang, du nakker en. Jamen hvad nu, hvis jeg... papir. Hvad fanden er papir? Det er... drop alle våben. Der er to på mig. Der er to på mig også. Der er måske 3 på mig. Der er et hold på mig. Nu ligger du på mig. Nej, du må ikke tage, jeg havde gemt det til en rendmester. Ja, det er jo jeg kommer lige væk, der er et helt hold på mig her. Hej drengen. Det blev en sang. Sorry. Det er drop alle hids, jeg har ingen hids. Så skal vi dele det lidt ud, tænker jeg, så vi ikke mister det hele. Fuck. Jeg sad en RPG, nu har rockets. Jeg har en guldskar. Jeg har ikke lyst til at få nogen kills. Det er noget bag. Jeg har kravet lige op, som så er helt op på en. Er det en? Nok en mere. Så er der en tilbage. Han skal ikke lige gøre det samme lidt. Den sidste er en i huset. Kommer. Lad være med sammen med guldskar der. Oh. Ja,
Jeg skulle bare maskulin, så jeg kan ikke bruge den noget bagefter, eller sådan noget. Så jeg fik 3, så skal jeg gøre det 3 gange. Jeg fik sten. Okay. Det er droppet en match. Sten, der har jeg... Det var ret mange match, jeg skulle droppe der, det er skide godt. Så gør vi det lige igen. Jeg vil gerne blive ja, men vi skal lige saks det healing. Det er den der. Og så synes jeg lige, at jeg skal have den igen. Egentlig, så jeg ikke skal miste min våben. Jeg skal miste det hele. Okay, fedt! Der kommer en bil mod mig, og jeg har ikke noget våben, for jeg har lige smidt alt. Jeg har ramt alle 3. Der ligger våben ude på de andre. Får jeg lov til det? Det gør jeg ikke. Han er ikke så godt ved. Nej, men jeg har kun pickaxe. Det er forvirrende, det her. Nej. Jeg når at smide alle mine våben, og så lige da det sidste røde vindtår, så kan jeg bare høre en bil komme med fuld drøn. Oh my god. Så det er papir, man ikke vil have. Ja. Og man vil faktisk heller ikke rigtig have sten. Så man kan godt se, at du tænkte det, fordi sakse er skarpe, og våben de er farlige. Papir. Man kan også skære sig på papir, men det ligner lidt mere sådan en bandage. Ja. Så jeg kan godt forstå, at du lige... Vi kan ikke lave det om nu. Nej, det kan vi nemlig ikke. Også om det har givet god mening, men... Kønne, nu prøv Nix. Okay. Vi lander... Lige... Tak. Sådan. Jeg prøvede at sætte den op til dig, der kun kunne vælge os. Nej, det er... No. Her skal vi nok være hurtigt til at samle noget bootcard op, tænker jeg. Ja. Og så vil der højt level, jeg kan. Jeg klarer challenge, hvis jeg siger. Nej, der var ikke 20 levels i gruppe skating. Yeet. Du kunne også en kæmpe... Jeg skal jo i 220, jeg skal da have... Eller 215 i hvert fald. Seriøst? Jeg skal da have den der Rainbow Iron Man der, han er pænt nice. Hens mindst, det tæller forhåbentlig ikke som kill. Nej. Godt. Min blev nej, det er man ikke kan huske. Det er healing. Okay. Ja, saks, det var healing. Det er den mini der, den skal lige væk. Den er bandlyst. Fragget en, nok en. Fragget en mere. Jeg skal nok lade ham først egentlig. Oh fuck, den anden. Prøv lige at få færdig Bimse score. Nej. Okay, så... Jeg er 2 nok. Okay, der er en op på taget der. Nej, fuck! Okay, han læser mig igen. Så lad mig samle noget op. Ja. Det kan jeg kan ikke se, når du er nok. Det er papir. Der er saks. Hvad er det? Nej, det var en sten. Det var Mats. Var det sten? Ja, det var nej, det. Jeg tror, det er de ting. Nå. Altså, hvordan fungerer det så? Fordi jeg nakkede jo en, men så døde jeg før, jeg tror... Men du fik killet, ikke? Jeg fik killet, ja. Så er det sten, saks, papir, du. Okay, også, okay. Så skulle jeg ikke samle... Nej. Jamen, det er jo lige samlet op nu efter det. Han har jo været død. Der har jeg jo smidt alt. Det er jo en rookie mistake, at du samler det op, før da du fyrer din sten, saks, papir. Wow, så hvis jeg bare sten, saks, papir, så du kører gut, eller hvad? Må vi bruge de her ting? Ja. Okay, så de våben der må jeg lægge ud. Okay, så skulle jeg måske have gjort det inden. En skar! Er der ikke skudt af med mig? Jo, men ikke mange. What the blood, der var sådan 200? Ja, det er der ikke mere. Der er en stack af hver, så det er sådan... Hvad, 16 af, jeg skulle 4 shotgun skud. Time thing er bare... Var det 20 rockets, der var en lama? Jeg var meget der. Ja, det var... Det var fun. Og man kunne have 100 rockets. Jop. Jeg er faktisk godt. Fik en. Crack. Ramp den 1, 200. Vent, der er 3 på mig. Han er hernede. Hvad? Jeg prøver lige jeg har et liv. Han er første. Fuck. Han går så et rester nu. Okay. Han stopper et rester. Der er en anden dernede. Der tog han ikke til. Fuck. Åben. Bimse, kan med ned og hjælp. Ja. Jeg har 3 mænd på mig. Og jeg har 0 mats. Han er 180, han har 20 op i. 20 op i gønne. Bimse! Ja, men jeg har 3 mænd på mig, ikke? Jeg mener bare det hold her, som er holdet. Det gjorde jeg også, og så kom det andet hold. 20 HP. Jeg synes, det er der i papiret der, for jeg fik et kill. Det... Så... Ja. Jeg troede, kønner var nede på ham, men de fik lov til at veste derude, efter han havde noget. Jeg jagte den anden, sådan en, hvad hedder han? Det var også på det samme hold. En, hvad hedder det? Recon Expert, ikke det hedder det?
Så er der sådan nogle vingummi-orme med sådan noget sure nogen. Du er sure. Og klappe i hænderne. Det er jo i bordet, det der bimse. Det er jo ikke i hænderne. Vil man egentlig gerne have gode våben i det her, eller dårlige våben? Fordi man vil stadig gerne have våben til at nej, 88. Oh my fuck, min shot. Rammer ham i 88 med shot. Altså. Jamen. Jeg vil over fisker. Kan vi få splash? Det kan vi godt. Kan man kaste dem op i luften, når de så rammer? Ah, shit. Det er en waste. For helvede, Bimse! Oh my god. Han er ramt ud igen. Han er knocked. Ej, de kommer hernede også. Den ene er nok kommet den der. Skil! Ramte 110 dernede. En milliard mennesker på mig. Nej, fuck! Den ene er død der. Jeg skal se der. Jeg skal se der papir. Det var saks. Det var hvad? 120 på ham, ja. Ja, der har man lige før. Han får lov til. Jamen, han er... Ja. Ej, det er også uheldigt! Hvor er Sakis korten? Smæk! Okay, der var lige. Det er stedet våben. Det er papir. Nej, det er for roligt. Kønne! Hvad? Hvorfor drop? Det var våben! Det er heals for helvede, de hatter! Papir, det er våben! Nå, det er det, du har sagt på min skærm. Nå, det var våben med mig. Ja, får jeg lov til det her? Det gør jeg nok ikke. Og for der er så... Stark. Yeah. Jeg har kørt ind. Lad mig lave stedsagt papir nu, jeg har alligevel ingenting. Jeg har kørt ind til nu. Jeg blev nok... Ah. Det her, det er meget skoft. Ja, jeg har en shotgun på det. Jeg lever sammen med tre personer uden våben. What, der er mange mennesker. Oh my god, I ikke hønner nok. Jeg er på vej. Jeg er landet på en bil. Oh, ja. Han er knocked. Nice. Det er jo lækkert. Jeg har ingenting, så når jeg er først sammen, så kan jeg ikke smide noget som helst. Nej, jeg fik en smidt her. Det er noget, jeg skal. Jeg tror måske, jeg skal stenspakke papir, så jeg gør det bare lige for en sikker skyld. Sten, det er mats, så det er lidt... Okay, smid 100 mats. Ah, jeg mistede mit våben. Der er en mere herhenne. Han bukker bare med mig. Ja, jeg er rigtig lukket. Kom ind mere. Jeg skal lige snede papir. Saks. Hvad er saks? Det er healing. Åh, oh, ja, jeg blev bokset af stor kigeren på min anden skærm. Ja. Åh, jeg skal virkelig huske det der. Nej, jeg bare spille en stille over. Han siger ikke. Du er til den anden indsmænd. Send me home. Retail ro. To the place. A ballon. Det skal nok blive godt. Mhm. Han savner helt at synge Paradise City. Det var, den var altså også god. Ja, det er da en skam, at vi får mere sang. Ja. Og Big Chest. SMG. Jeg håber, ja. Ej, jeg fik en SMG, så altså, jeg ville ikke være ked af, at jeg skulle miste den heller. Der er stået en big pump. Ind! Er der guld igen? Hvordan fanden nok er jeg ham? Wait, jeg... Okay, what? Jamen, vi tager da bare lige to gange sten og papir her. Det er en sten, det er mat, og... Saks, det er healing. Jeg har ikke noget healing. Fint, væk med de mats der. Så samler jeg bare dem der og laver sådan af, det er smart. Saks. Så... Rind 4 minis, og medkit. Det er faktisk træls. Nej, det er Sakis kommentarfelt. Hvad synes du? Nej. Nej, never mind. What? Jeg sagde sådan, at det var ikke dig, som du, at det ikke var din skyld, at du skulle smide det. Og så siger det er Sakis kommentarfelt, fordi det er sådan... Det hørte I godt, det der kommentarfelt. Der ved I, hvad I skal gøre ved kundes video nu. Nej, hvem så? Nu synes jeg lige... Han er skjort. Crack. Nice. Wow, oh my god, så får jeg lige KS. Hehe.
Nå, hvad blev det? Saks. Ja. Åh, en overhånd. Ja, de stakkede. Nu må du ikke bruge det. Ved du hvad? De stakkede det. Nej, du har den. Ja, du har hit over. Ja. Is. Har du set min flotte pickaxe? Hvad pickaxe har du? Åh, twins. Hvem har du den op? Jeg tager bare hans, og han er voldgod. What, han er godt loot. Kan jeg så få lidt af de match, hvis han har mange? Han er ikke match. Nå. Han har noget big pump, og han har en skar, men jeg har... Han er ikke match, jeg har ham med 700 match, der hittede. Jamen, det var det, jeg havde. Men du må gerne få nogen af dem, jeg havde. Jeg har den nu, jeg har lige smidt alt. Du må gerne få? Det vil jeg gerne. Okay. Kan du ikke lige tage kæld? Jeg har ikke lyst til at droppe den. Det synes jeg bare lige, du gør, Bimse. Det var godt. God dreng. Please take papir. Nokket en. Var det sort? Nej, grønt. Jeg føster. Vi prøver. Det er papir. Der kommer op. Er sten? Sagt selv. Det er hvad? Ja, det er healing. Det havde jeg ikke noget i forvejen. Det er fint. En, der kommer flyvende ind også. En her op der. Stop min våben lige ved siden af ham! Jeg pikker ikke. Det var ikke meningen. Er det crack? Ja, jeg satte den ind og forkert. Jeg kan ikke hoppe over den her. Hvorfor kan jeg gå over den her? Jeg kan med mig det ikke. Der kommer også Doom kommer nu. Ja, det er ikke okay. Ja, oh my god. Den ene er ramt. Fuck. Jeg ramte den ene. Ja. Hvem så har du fået en NK? Jeg tror det er en bot. Nå, okay. Så det, så det er et ja. Åh, den fjerner vi lige. Tak. Er du good? Jo. Ja. Hvor mange er der? Der er ikke flere tilbage nu, men det giver bare nok begge to. Nu bruger vi lige sådan et papir her. Papir, det er healing, væk med den der. Oh. Lige her, den der væk. Kan jeg få dig op, Bimse? Please. Nej, han hopper over en bil. Lad nu være med at ligge i vejen. Der er på det blå. Jamen, der er en, der ligger i vejen. Han er nødt til at skal først ham. Så må jeg lige rest, Bimse, så må jeg tage senere papir bagefter. Den der mini må du ikke tage, Bimse. Der løber også en eller anden, hvis han bare lige har taget vibut på. Åh, oh, den der. Stensak papir, vi ikke... Papir. Saks igen, det er min... Bimse, den... Det er uheldigt. Nå. Papir, fuck. Bimse. Hvad? Bimse, du snyder. Ja, jeg vidste ikke, jeg ikke måtte bruge det. Det havde jeg sagt til dig. Men du var jo sikker på TikTok eller sådan noget, så du hørte det ikke. Nej, du sagde ikke. Jo, det gjorde jeg. Han løber. Hvor fanden skal han løbe? Der skal jeg lige hurtigt. Det er Mats. Væk med dem. Og så. Må ikke samle op. Nej. Jeg skal også gøre den en gang. Fucking L, det er sgu ofte her. Ja, kan jeg få på mig med LMG. Der står danser på mig. Oh my god, en sniper. Okay, wow, okay. Domineret. Vi skal blive one-bombet nu. Altså, du må ikke sige, du... Det er jo godt kaldt, det mindste. Oh my god, den så... Nej, det var Bimse, der kastede en crash pad ned på mig. Så dør du ikke engang. Nej, det er kun dig, der dør sådan noget, Bimse. Det ved du godt. 13 sekunder. Bimse, hvad laver du helt herude? Oh my god. Vi når det. Følgelig når jeg. Jeg får først og sådan, de... Ja, de skal ikke have mig op. Så må jeg lige satse på, jeg får noget godt. Please! Jeg løber noget på tanken om... Det er sten, hvad er det? Det er Mats. Okay. Det er fint. Smid de to. Og der var det for en sikkert skøn. Godt. Yeah. Det måtte vi ikke. Der er en, der lå lige sådan at skyde. Jeg skal ud. Han er bare alene. Han er cracked og knocked. Det er Yoda. Nice. Bare lige først ham, så jeg er lige glad, hvad fanden jeg skal smide lige nu. Jeg vil gerne have nogle af hans ting, når det er. Det er Mats, jeg smider 100 Mats der, du må...
ligger to minis der. Jeg har også flere. Ikke Mats. Nej, han er der stadigvæk. Skir til en. LMG. Nice. Nice. Please lige være nogle Mats. Du er bare væk fra dem der. Jeg venter med at samle Mats op. Du skal se. Nå ja. Du skal sten sagt forbi. Badabadab. Det er rigtig ærligt, hvis jeg skal smide Matsen igen. Det skal jeg. Hvad er det, Mats? Oh, nej. Nej, du er Mats. Det var Sten. Du skal nok væk fra dem der, pusher. Så tak. Du kommer hen, måske vi. Nej, det kan du ikke. Oh. Jeg har en combat. Åh, oh, han er lige for lige for. Ja, det så jeg slet ikke. Ja, du skal jo frem med noget. Ja, nok. Jeg kan Mats. Jeg så slet ikke. What the? Okay. Lyd. Der var på to sider. Han ser meget højere. Ej, så det var lige det. Hvad får du? Oh. Det er træls. Så har han med sådan noget til dig. Bimse! Det var... Kunne gå rigtig galt det der. Han er videre med 27 videre. Han er 1 HP. Nok. Ham den anden er på vej ned. Ja. Prøv at få minis. Det fik jeg ikke lov til. Han er lige nede på min lækker. Oh my god, jeg kan ikke. Åh, oh, jeg kunne ikke. Correct. Han kan kunne den der. Puh. Jeg kan flæske ud min burst. Hvor lige den tog her. Jeg kan tage ting her. Nå, jeg skal lige... jeg skal lige... Saks. Saks. Ja. Der bruger vi jo egentlig heen. Ja, det er måske lidt smidt. Ja, ja. Jeg har fået to, jeg skal gøre det igen. Nå for satan, please. Fuck, det er våben. Hvor skal jeg gemme? Jeg skal lige have fundet sted, jeg kan gemme Iron Man beamen der. Jeg kan se ham her. Det er godt gemt sted, det her. Sådan der. Jeg har parkeret en helikopter herude foran agency, så vi kan komme væk igen. Hvad fanden er det for en rampe, du bygger her, Bimse? Det er lidt spændende, det der. Jeg har ingen idé om, hvordan... Ja, på jorden. Det er lidt spændende. Kommer ind flyvende hen mod det guldhus. Okay, jeg er nødt til at smadre lag, man. Vi får ikke lov til at søge den. Der er en inde i det guldhus. Okay. Jeg ved ikke, hvor mange der er. Der er en, der kommer flyvende hen mod det. Ram 100. Nice. Kan jeg køre? Kan vi vente? Ja, jeg venter. Det er en ramme mere end nok. Nice. Han er ramme. 120, han død. Okay, jeg skal én gang. Det gør jeg lige med det samme, inden jeg tager den big pump ramme den anden der. Healing, det havde jeg ikke noget af. Der ligger en healing. Våben. Okay, jeg havde lortet våben, så det er fint med mig. Ja, jeg havde snakket ramme her. Ramme på løskjold. Cracked. Død. Ikke noget godt. Våben igen. Okay. Lige med hvad jeg får nu, så bliver det lort. Enten 3000 mats, eller så min big pump og alting, eller de... Men var der ikke en ekstra big pump et andet sted så så bare bagved, de sidder og drikker skjold. De er nok hello. Jeg kan... Du har bare spam, du kan spam. Jeg kan nade. Jeg prøver at spam, ja. Ah, min 100. Nok en ramt. Oh my god, no nades. Absolut, det kunne vi den ene af farve ud. Jeg ved ikke, hvad jeg fik. 2 eller 3 der. Du fik 2. Saks. Det var nogle rigtig gode. Det er Mats og... Hvad skal jeg med at smide? Mats igen. Okay. Væk med Mats. Det er det, jeg vil kalde nogle gode Kobe. Så er der lidt Mats op til dig. Der er også... Nu tilbage. This is the one. Og den ene, der der. Oh my fucking god. Jeg ved ikke engang, hvor han er. Når han... Okay. Kan I få Bimse op? Gør det, Bim. Kan jeg arme ham der? Jeg spiser ham ned. Nå, nej. 220! Ses! Det var en frustrerende challenge. Fuck ham for kommentar. jeg troede, vi skulle være siddet ved Sakis kommentarfelt. Nope. Nej, okay. Det har ændret sig undervejs. Fair nok.